Så har vi fået besøg af sjove Julie og sjove Karsten. Og vi ved, at nu bliver det nogle rigtig gode film, fordi Julie er professionel journalist. Ja, faktisk lidt bange. Vi ved ikke, om det kan bære det her video. Allerede nu har vi nok tabt rimelig mange. Nå, ja, du tænker på, det kommer an på, hvordan du klipper det. Hvordan du ligesom laver spændingsopbygningen. Ja, men det kræver jo også, at det man filmer er lidt sjov. Ja, men det er ikke. Jeg har lige sagt, at jeg ikke er sjov. Det skal I nok klippe ud. Vi klipper det bare ud. Vi klipper det hele ud. Alt for du siger, nu har vi fået gæster til, og så rejste de. Hvad synes I om Pano Chocolat? Ja, det smager sgu godt. Vi skal nemlig ned i katakomberne. Og Carola siger, at der flyder med menneskelige væsker fra loftet. Ja. Så man skal til Ja, det regner med menneskelige væsker. Det drypper ned i hovedet. Så vil Karsten gerne noget. Ja, så vil man ikke gå i bad jo. Så står vi her foran Louvre. Glæder I jer? Yeah! Karsten, han kommer gratis ind. Og Julie, hun kommer gratis ind, fordi hun er journalist. Så det er jo rigtig smart. Det er kun mig, der koster penge her. Ej, der står presse med store bogstaver. Det var dengang, jeg havde langt hår. Ja. Men jeg kan stadig godt komme ind. Og det var ikke orange. Nej. Kover. Kover, undskyld. Hvad skal I så se derinde? Ja, hvad er det, du gerne vil se derinde på? Vi står nu her foran puslespillet i Louvre. Man skal nemlig gætte, hvilket hoved, der hører til kroppen her. Og man har mulighed for at gætte, at det var en tohovedet mand, eller det var ham der, den flotte, eller manden uden næse. Og så altså også den skøre kvinde. Hvad gætter du på, Julia? Jeg kan godt lide ham. Du kan godt lide ham der. Ham vil jeg gerne være. Så har vi fundet kvinden uden arme. Venus de Milo. Men hun har et hoved. Hun har heldigvis et hoved. Så det var godt. Ja. Men hun har ikke nogen arme. Hvad tror du, hun har holdt, Karsten? Da hun havde arme, tror du, hun har holdt noget? Sine hænder. Så er vi så kommet frem til Mona Lisa. Jeg havde egentlig troet, at hun var i farver. Hvad med dig? Er du også skuffet? Ja, især fordi, at der er de er tegnet på en pile og sex og ja. Det er ikke særlig stor respekt for kunsten. Nej. Han har en pæn næse, ham der. Det må man sige. Sådan kan du måske også få sådan en næse, hvis du drikker rigtig meget rødvin. Ja. Ligesom Gerard Depardieu. Eller cider, tror du, man kan få det ved cider? Jeg kan bedre lide cider. Det tror jeg godt. Og så tror jeg også, at en omgang pest heller ikke ville være vejen. Nej, det er smart, ja. Og babyen sidder og tænker, hvad fanden er der galt med ham der? Wow. Der er nogen, der har photoshoppet den, så der er kommet farver på. Det er lidt bedre. Er du imponeret? Jeg er imponeret. Det er god photoshop. Det er god photoshopping, ja, det synes jeg også. Personligt synes jeg, at det der billede er meget mere spændende. Der er action, og der bliver gramset. Der er bare hud. Og der er bare hud. Og der er følelser. Og så kan man se bagefter, hun er blevet gramset på. Der kan man godt se, at hun er sådan lidt... det ved hun sgu ikke lige, om var en god idé, det der. Det er også fordi, hendes underarm ser så underlig ud. Det er hun også ked af. Det var her fransk mode startede. Det var også allerede i 1400-tallet, kan man se, at de anlagde det franske ansigtsudtryk af stolthed over deres flotte hår. Har de puttet et eller andet i håret der? Ja, jeg ved ikke om margarine eller menneskevæsker. Synes du er flot, Karsten? Der er sgu meget flot. Der er sgu meget flot. Det er en pæn stue. Ja, der er dejligt herinde i det her rum, fordi der er lidt færre kinesere. Fordi Mona Lisa ikke er her. Nu er vi mætte og glade efter frokosten, efter Louvre, og står her foran den meget franske butik. Nej, hvis det ikke er fransk, jeg tror måske flotte øjenvipper, som Karsten gerne vil have. Nej. Men jeg er rigtig glad for, nu er vi på shoppinggade. Og det er lige noget for mig. Og hvor er vi på vej hen? Efter shoppinggaden. Kakao. Ja, verdens bedste varme kakao. Hvor vi håber, Carola vil møde os.
Her er den så endelig. Endelig. Ja, Johan har ikke snakket om andet i 4 måneder. Nej, så det er også lidt dumt, at vi ikke kommer ind før. Så hvad synes du egentlig? Og godt en flødeskål på. Ja, jeg vil sige, det var måske lidt overdrevet rygtet. Bitter. Bitter, ja. Så skal man lige putte lidt sukker i det her, Johan. Ja. Men ellers så er den god. Den Så smager er der jo også hyggeligt her. Her ser vi verdens tykkeste banæssauce. Skal vi Den er konsistent som en god bolledej, vil jeg sige. Heldigvis kan man bestille mere, håber vi. Fordi vi er lidt usikre på, om tjeneren han godt kunne være typen, der lige havde Han ligner spist, lidt en, der selv har spist godt banæsen. Ja. Og Johan, han har været lidt på den på tværs. Hvad har du alt? Og er det godt? Margrethe Canard. Det ser meget, meget lækkert ud. En sovs og lidt kryst i noget. Det er godt. Og her står folk og venter på at komme ind ned og sidde, fordi det er bare så vildt. Vi kan se vores banæs. Nu er banæssaucen top. Det er så den anden banæssauce. Ja, og den er blevet slikket godt. Det var nummer 2. Nummer 2. Men det var ikke nok, vi skulle have haft 3. Ja, men vi bestiller en til dessert. Godt. Og Johan, han har, som man kan se, lille sved på panden. Julie har overhovedet ikke spist op. Ej, prøv, det var bare det kedelige tilbage, tomaten. Ja, jeg ville være pinlig, hvis jeg var dig. Her ser vi så en ny kande fyldt med sovs. Men denne gang, der er det chokoladesovs. Og først så var jeg lidt bekymret, fordi der kun nåede en lille kiks på tallerkenen. Men så da han hældte sovsen ud over, så jeg skal dele med Johan. Det er aftalt. Så sidder du lige med sovskanden. Jeg tager lige anden runde. Det her det er altså til én person. Første runde. 200 gram Valrhona chokolade. Så jeg tror det er godt vi deler. Intet må gå til spilde. Nu har Johan spist en hel liter sovs. Chokoladesovs. Når vi siger sovs, så mener vi chokoladesovs. Har du det godt nu? Skal vi lige tjekke? Er du glad på panden? Ja, der er mere nu. Og det der creme brûlée. Jeg kan ikke. Ej, Johan. Hallo. Hvad laver du så? Jeg sidder på en del over, vi skal spise resten af crepe. Har du ikke spist den endnu? Nej, jeg har det ikke så godt. Man skulle lige prutte først. Ja. Kan du fortælle om aftens drama? Vi har været nede og købe crepe til fededrengen der. Og så går han og siger, det er så lang tid siden, jeg har fået for lang tid siden, jeg har fået sådan en crepe. Og så tager vi elevatoren op, og så får han lidt dårligt. Sådan en kombination af crepe og tryk fra sådan en elevator. Så stod han sådan. Så sætter jeg mig op ad trappen og venter på, at Carola og Johan skal komme op ad trappen. Og så gør Carsten, han slår så en brud lige ud på mig. I din retning. Nu skal vi så have mere røv, fordi nu skal der åbnes cider, og det er med vilje. Røven, så propper den så. Som man siger. Gode gamle franske ordsprog. Nu skal de se, når en prop den Popper. Det er godt. Her ser vi så mine nye pingviner, som jeg lige har fået af Julie. Pingvinbogle! Yeah! Nu skal vi se, om det virker. Yay! Jeg fik ikke billedet af det. Så er vores gæster på vej hjem. De De kan selv finde ud af det. Du vil ikke have hjælp. Eller Julie vil ikke have hjælp. Carsten, han drikker bare sin cola. Han er blevet tvunget til at drikke 3 liter cola, inden han tog afsted. Så han er godt i gang. Har I haft en god tur? Det har vi. Men vi har ikke fået nok banæssauce. Det får man aldrig. Så det skal I ikke være ked af. Og vel! I skal køre mod Charles de Gaulle, ved I godt det? Jeg havde ligesom på fornemmelsen, at det var Okay, det er jeg B. I skal ned her. Hej! Okay, godt finde ud af det. Det er godt.
Så er det slut. Det er trist. Det er lidt trist. Ja. Men prøv at tænke på, du har jo mig.